Velkommen til VL's virtuelle playbook. En workshop, som er baseret på årstemaet Responsible Business. Som opsamling på hele vores årstema har vi udarbejdet en playbook til jer, som vil gøre, at I i jeres egen VL-gruppe kan facilitere en workshop. Vi håber, at I vil bruge et VL-møde på 1,5 til 2 timer, hvor I sammen drøfter, debatterer og lader jer inspirere omkring emnet Responsible Business. Så læn jer tilbage og få et indblik i det helt konkrete værktøj, som vi har udarbejdet til jer. Start med som forberedelse at downloade Global Goals Business Navigator, eller kort fortalt GGBN-appen. Print strategikortene, som I finder på VL's hjemmeside under VL-temaer Responsible Business. Og læs og bliv inspireret af Davos-manifestet fra World Economic Forum 2020. Som input og viden er vores arbejde baseret på retningslinjer fra FN, OECD og relevante environmental, social and governance tiltag ESG'erne. Thomas, Industriens Fond har støttet VL-projektet hele vejen igennem. Hvorfor er det vigtigt, at erhvervslivet fokuserer på ansvarlighed og verdensmålene? Ansvarlighed og bæredygtighed er fuldstændig afgørende for dansk erhvervslivs konkurrenceevne. Det er det, der kommer til at styre din virksomheds mulighed for at tiltrække talent og dermed den rigtige arbejdsstyrke. Det kommer til at styre dine finansieringsomkostninger, fordi bankernes kapitalstruktur og dermed, hvad de kan charge i rente på din finansiering, bliver styret af, om du leverer grønne løsninger, som et eksempel. Investorerne vil i stigende grad investere i bæredygtige og ansvarlige virksomheder. Men det, der er allervigtigst, det er, at dine kunder vil efterspørge bæredygtige og ansvarlige løsninger. Så du bliver nødt til at rette din produktudvikling og din innovation ind efter den her agenda. Og det er det, der kommer til at afgøre din kommercielle succes og dermed din fremtid. Hvordan ser du, at GGBN-appen kan understøtte det arbejde? Vi har støttet udviklingen af appen, fordi vi synes, der manglede et værktøj derude, som kunne åbne øjnene for danske erhvervsledere omkring mulighederne. Og det er det unikke ved appen, at den kan facilitere dialogen, den kan facilitere jeres rollespil i VL-gruppen, og dermed hjælpe jer som erhvervsledere til at se mulighederne, og også give jer viden og indsigt omkring, hvad verdensmålene egentlig handler om. Michael, du og Netto har flere gange givet konkrete indspark til VL's arbejde med verdensmålene. Men hvad betyder det egentlig for jer som forretning at arbejde så konkret med det? Måden vi har arbejdet med verdensmålene i Salling Group og i Netto er, i stedet for at vælge alle verdensmålene, så er vi fokuseret ind på 2 af dem, nemlig nummer 12 og nummer 3. Nummer 12 handler om ansvarligt forbrug, og nummer 3 handler om sundhed og trivsel. Så vi har ligesom sagt, det er der, vi kan gøre den store forskel igennem det, vi sælger. Igennem den vægtning, vi giver det, så grønne, sunde varer får en anden eksponering end andre varer, igennem den emballage, vi bruger osv. Alt det falder i kategorien ansvarligt forbrug. Og så har vi sundhed, hvor vi jo både fordi vi har en hel masse medarbejdere, men også sælger varer som alkohol og tobak, har nogle initiativer, der ligesom skal sikre, at vi har et ansvarligt forbrug af det. Så på den måde, der har verdensmålene været gode til at strukturere vores arbejde i Salling Group og i Netto omkring ansvarlighed. Hvordan er ansvarlighedsagendaen med til at give Netto en bedre forretning? Det at arbejde med ansvarlighed i dag er en hygiejnefaktor. Det er et license to operate. Hvis ikke man som stor virksomhed tager det her alvorligt, så har man faktisk ikke en særlig stor berettigelse for langt de fleste kunder. Så på den måde er der simpelthen noget hygiejnefaktor i at arbejde med ansvarlighed i dag, i forhold til 15-20 år siden, hvor det var lidt mere de få udvalgte, der gjorde det. Med hensyn til de muligheder, det giver, så synes jeg, at man har jo en mulighed for at differentiere sig på det, og skabe noget positiv opmærksomhed omkring sin virksomhed, hvis man er villig til at læne sig ud og tage et ansvar, før der egentlig er nogen, der forventer det, og man dermed ligesom er med til at sætte en retning. Og det synes jeg, at vi har haft god gavn af i Salling Group, både i forbindelse med plastikagendaen, i forbindelse med tobak, i forbindelse med måden, vi har valgt at håndtere coronakrisen. Så det der med at tage et ansvar, og når man gør det på en sådan måde, at kunderne kan mærke, at det er noget, virksomheden mener alvorligt, at det er noget, der kræver noget af virksomheden, det gør altså også noget godt for ens brand.
Selve GGBN-appen har vi udarbejdet i samarbejde med Christian Honoré fra Freebie Impact. Christian, kunne du give os et indblik i, hvad er det appen den kan? Ja, appen indeholder en række forskellige elementer, der kan bruges til at inspirere jer i jeres bæredygtighedsarbejde. For eksempel kan I få en vurdering af, hvor modne I er på en række forskellige bæredygtighedstemaer. I kan teste jeres konkrete viden om verdensmålene i en quiz, som vi har udarbejdet. I kan få inspiration gennem 17 cases, et for hvert verdensmål, om hvordan man skaber forretning og med til at opfylde verdensmålene på en og samme tid. Og I kan få hjælp til at tage dialogen om, hvor I kan skabe forretningsmæssige fordele igennem McKinseys bæredygtighedskompas. Derudover kan I arbejde med dilemmaer inden for forskellige ansvarlighedsområder. Og det er det, der skal danne ramme om den workshop, I skal i gang med lige om lidt. Appen indeholder 6 forretningsmæssige dilemmaer, der alle har en ansvarlighedsdimension. Dilemmaer er jo kendetegnet ved, at der ikke er én rigtig beslutning, og for hvert dilemma i appen kan I vælge mellem 3 forskellige strategier. Ved at drøfte, hvilken beslutning I synes, der er den rigtige, giver det jer mulighed for at sætte fokus på, hvor I mener grænserne for jeres ansvar går. Og ved at tage denne diskussion op, har I nu en unik mulighed for at bruge jeres gruppe som et fortroligt rum, hvor I kan diskutere og analysere disse grænser. Nogle gode spørgsmål at bringe ind i diskussionen kan fx være: hvem får mest værdi ud af den beslutning, jeg har truffet? Giver den mere værdi på kort eller lang sigt? Og hvordan er fordelingen mellem værdi til virksomheden og værdi til samfundet? Og derudover kan man jo også reflektere over, om det er muligt at finde en strategi, som både gavner samfundet og virksomheden, og hvordan det bidrager til verdensmålene. Det er jo det gælder om. Nu skal I i gang med at workshoppe. Så start med at dele jer op i grupper af 4 personer. Gå herefter ind på dilemmaerne i Global Goals Business Navigator-appen og start med dilemmaet omkring purpose. I skal bruge ca. 15 minutter på hvert dilemma i grupperne. Nu skal I i gang med hver enkelt dilemma. Vi foreslår, at verden lige starter med at præsentere dilemmaet, så alle har forstået det. Derefter kan I gå i gang med en personlig refleksion, inklusiv et valg af løsning imellem de 3 strategier. I skal ikke bruge for lang tid på det, omkring 1 minut. Så har I noget tid til at diskutere om de forskellige løsninger i gruppen, og derefter så kan I samle op i plenum og se, hvor der er forskelle og ligheder. Nu er det jeres tur. Vi har udarbejdet en række inspirationsspørgsmål, som kan være med til at guide jer til at arbejde med Responsible Business. Men start med at arbejde helt konkret med hvert af de 6 dilemmaer. I kan enten downloade forberedelsesmateriale og strategikort via VL.dk under VL-temaer, eller vi kan tilsende jer et printet booklet til brug for workshoppen. Rigtig god fornøjelse, og tøv ikke med at række ud efter os, hvis I har brug for yderligere information. I ønskes en god workshop.